I kan se, at vi er kommet ret langt. Vi glemte vist at filme starten. Ja, vi kom lidt til at filme. Vi kom lidt til at glemme starten. Jeg skal lige minde jer om noget. Ham her, den lille fyr, der står foran mig, han kom til at gøre sig døde. Nå, det sagde du ikke lige. Ud med dig, ud med dig. Ud med ham. Hashtag, men det er den forkerte vej. Jakob, det er den forkerte vej. Det er den forkerte vej. For helvede. For helvede. Jamen, det er Jakob, som er rigtig dårlig. Han kan ikke huske vejen. Nej. Fordi jeg er the guide. Jeg er the okay. YouTuberen, det er altid bedst, ikke også? Godt? Ikke godt? Ja, okay. Nej. Ja, okay. Nå, Nej, men jeg kommer til at klippe sådan efter videoen. Det tager lidt tid at edite videoen. Så må jeg bare tage på. What the hell? Hvad laver du? Jeg faldt vist nok nedad. Ja, det så ikke også? Alle så på det der. Ja. Er du klar? Jeg kan godt gøre det her. Ja, der kan jeg ikke komme op. Jeg har så lidt energy. Kom. Nej, fordi, hop nu, fordi jeg har... Hop. Natalie, jeg er mega rød! Hop nu. Jeg griber dig. Nå, det gjorde du så alligevel. Hjælp mig! Nå, jeg glemte at hjælpe ham, fordi han er svag. Kom nu. Jeg hiver. Sådan. Sagde du lige Nej! Jeg sagde ikke noget. Det her er en family-friendly kanal. Du må ikke sige sådan noget der. Bare du ikke sagde, du sagde det. Det er en family-friendly kanal, altså. Og i de andre videoer, I hørte overhovedet ikke mig sige noget. I hørte ikke mig sige en skid af. Ja, I hørte ikke mig sige noget som helst. Hjælp mig! Nej. Hop! Jeg... Au! Du sagde hop! Au! Jeg tror, jeg døde. Du faker den. Nej, jeg tager en stik! Han døde rent faktisk. Guys, det der var ikke... Au! Holy shit, han døde. Jeg sagde ikke noget. Jeg hader dig totalt. Jamen, ja, som I kan se, så er der et spøgelse her. Godt, nu går du op til den statue og får mig liv. Jeg har ikke nok boost. For helvede. Jeg har kun et lille et. Jeg kan ikke komme højere end det her. Nå. Jeg kan kun lave et boost. Et lille boost. Guys, jeg er traumatiseret. Jeg kan faktisk ikke gøre noget. Jeg kan ikke gøre noget. Du våger på at hoppe ud. Du våger! Nej! Nej, det er en friendly kanal. Det er en friendly kanal. I'm like, what's up? Hello! See you go. Hvordan er du i live? Det ved jeg ikke. Ja, jamen, som I kan se, det er mig, der er død. Ja, det, som I kan se, det er mig. Og jeg er død. Så guys, det der så I ikke. Ingen så det. Nej, ingen så det. Det er godt. Nu prøver vi lige igen. Ja. Er du klar? Den her gang, så har vi alle
den her gang, hvad har... Jakob, den her gang, hvis alle liker og subscriber, så vinder vi. Det er totalt rigtigt. Hvis folk liker og subscriber, så vinder vi. Det er bare fedt. Kig! Bandage! Giv mig den! Jeg holder den! Giv mig den i! Hop ind i! Giver du den så? Nej! Nej! Mit fod! Au! Det der gjorde ost. Ja. Vil du have de her? Gå. Guys, det så I ikke. Nej, det så ikke noget. Men vil du... I kan bare comment, hvis I har et spil, jeg gerne vil, I kan bare comment, hvis I har et spil, jeg gerne I vil have os til at spille, måske. Det kan være Roblox. Det kan være Game Mode Peak. Det kan være alt. Bare comment nede i chatten, hvis der er et spil, I vil have os til at spille. Og dem, der stemmer, lad os nu sige, at Roblox får flest stemmer, så spiller vi Roblox. Ja. Yeah. Og så kan de måske også vinde et spil, hvis der er nogen, der gerne vil have et spil. Og hvis de er mega heldige, kan det være, de kan join. Ja, det kan godt join. De skal bare, hvis de vil adde os, så skal de bare skrive deres user i chatten, og så sender jeg dem en request. Det lyder godt. Så skal de bare skrive, jeg vil gerne addes, og så adder jeg dem inden for, så adder vi dem. Inden for 3. Det er maks 3 timer kortagtigt. For jeg ser jeres kommentarer. Maks 3 timer. Og så har jeg set det. Au! Ej, hvad er det? Kom nu! Er I klar? Jeg laver et bottle flip. 3. Du må ikke tage det. Jeg laver et bottle flip. Bottle flip. Det ville være crazy, hvis den lige landede. Jeg prøver at lande et bottle flip. Er du klar? Nej. Jeg skal lande et bottle. Kom nu, bottle flip. Hey. Jeg prøver at lave et bottle flip. Kom nu, land. Kom nu. Jeg skal bare have den til at lande ordentligt. Kom nu. Den vælter, fordi at det ikke er lige... Jeg kan ikke holde det op. Just kidding. Hell. Er du klar? Nu kan jeg godt lave et bottleflip. Hvis I vil se et bottleflip, så watch this. Jeg mener, kig her. Jeg mener, kig. Bra. Kom nu. Okay, min flaske gider bare ikke holde det. Den går i stykker. Jeg fik en rescue claw. Kan jeg få den? Hey. Jeg laver counter. Det er mig, der skal have i Spider-Man. Ja. Hvor er du? Hvor er du henne? Jeg er bagved dig, din and. Hey. Hey, rescue clawen. Den der rescue. Okay, så prøv at kravle op ad den der mur. Jeg skal lege Spider-Man med. 2 sek. De kan jo ikke se, når du bruger den. De kan se fra mit perspektiv. Det er der, hvor alle seerne kan se fra. Nå, der røg den. Alle seerne kan se fra mit perspektiv. Sådan min skærm. Kom. Giv det rescue claw til mig, please. Please, black eye. Please drop den. Jeg henter den. Jeg henter den. Sådan, jeg har den. Jeg fik den. Jeg har den. Kan du hjælpe mig med at trække mig op igen? Nej. Bra.
Kan du ikke lige komme? Jeg falder! Ah! Ja, tag et æble. Jeg skal ikke bruge et æble. Kom nu. Fucken er så på vej. Nej. Guys, ikke spørg hvorfor jeg hopper ud over, bare for at skaffe den her. Det ved jeg heller ikke selv. Hvor er du? Er du kommer? Nå, guys, det her kommer til at tage lidt lang tid. Ja. Det kan være, at jeg kommer til at klippe lidt i videoen, så det er, at der er en lille, så den er lidt kortere, måske. Eller hvis de vil se en part 2 af noget beat, så kan I også gøre det. Så skal de bare... Det kunne også være, at vi skulle lave en livestream peak. En livestream, det kan godt være. Ja. Ja. Det ville være lidt besværligt, tror jeg så. Men jeg kan godt prøve. Kom, jeg hjælper dig. Jeg kan godt lave en livestream med det, hvis jeg har lyst. Så skal jeg bare ind på klip-appen, og så skal jeg sætte den ind. Så skal jeg bare få den ind. Altså sådan, så kunne jeg spørge dine kommentarer, om de har peak-spillet. Ja. Sidder du og presser, eller hvad sker der? Hey. Family Friendly kanal. Okay, men du må sige alt andet. du har ikke set min Fortnite-video, vel? Jo. Nej. Du er godt nok ikke friendly. Var den ikke lidt cringe? Jo. Ligesom du er cringe i virkeligheden. Sådan, I kan gå hen og se den der video, som hedder Dream Team. Det er hvor det er en trio, hvor vi taler engelsk. Ja, det er rigtigt, det gør vi. Ja. Jeg har en, hvor jeg bare har en, der hedder Kallen med, og så har jeg en anden, har jeg også, hvad hedder han, Kallen, og så har jeg hans ven med i Fortnite-videoen. Det er bare på engelsk, hvor vi taler engelsk der. Fordi det kunne være, når du laver videoer med dine venner, så kunne det være, at du kunne lave en Fortnite-video med dem, og en Peak og Roblox-video med mig. Kunne det ikke være ret fedt? Men hvis de vil se Roblox sammen med Kallen, det kan vi ikke. Det er sådan. Det kan sammen med Kallen. Han har ikke Roblox. Det er derfor. Men jeg kan godt spørge. Nej, men du ved. Jakob, hvor er du henne? Jeg faldt nok ned. Bare hop ud over, jeg skal nok kravle op. Jeg faldt også ned. Au. Jakob. Ja. Hvor er du? Jeg kan se. Jeg tror, jeg havde kunne se. Hvor er du? Jeg faldt ud over også. Jeg tror, jeg røg ned fra Gud af. Skal vi bare ind den her video? Skal vi bare enten for... Eller vi siger, at vi kommer til top. Vi kommer til toppen i den her video. Goalet for den her video er, at vi kommer til toppen. Jeg er bagved dig, din and. Så lige snart vi kommer til toppen, så slutter vi den her video. Og så kan folk sige, hvis de vil have en part 2 i chatten. Ja. Åh nej. Du er for tyk, Jakob! I det mindste røg vi da ikke ned. Jeg troede, du var for tyk.
Hvad sagde du lige? Er det ikke family? Det er family friendly. Guys, det hørte I godt. Skriv det med i kommentaren, hvis I hørte det. Nej, I hørte det ikke. Jo, de gjorde. Nej, det gjorde ikke. No way, de hørte ikke noget. Jeg kan også spille, hvis de rigtig gerne vil have det, så kan jeg også spille Counter-Strike, hvis folk vil have det. Så jeg kan godt lave noget solo Counter-Strike. Hvis folk vil have Counter-Strike, eller... Jeg kom! Jeg står på en blok. Hvad står jeg overhovedet på? Intet! Prøv at se, hvad jeg står på. Jeg står ikke på noget. Jeg står på... Guys! Hjælp mig. Nej, ingen vil hjælpe dig, Jacob. De vil ikke hjælpe dig. Au. Skriv ned i kommentaren, hvis I gerne vil hjælpe mig. Nej, de skal ikke så bliver jeg spammet med hjælp, Jacob. Jamen, det passer jo godt. Og hvis de vil vide, hvad hvis de vil have nogle engelske videoer, så har jeg lige nu har jeg 3 liggende Fortnite med, hvor det er engelsk. Og der er 1 eller 2 på vej. Jeg håber ikke, det er cringe. Der er 2, der er i gang med at blive editet. Åh nej, Jacob ikke hoppe ned! Nu er det alt sammen hos dig. Jacob. Ja, guys, som vi kan se, jeg er lidt stuck her. Bare dø. Så laver vi en part 2, okay? Okay. Jeg skal nok lave en part 2. Den kommer ud. Ja. Hvis jeg laver en part 2, kommer den ud i morgen. Jeg laver en part 2, som kommer ud i morgen. Så bare... Nu er jeg klar på det. Så er det tid til nu er det... Ja, guys, det var for den video. Kom her. Vi gør det inde i billedrummet. Sådan. Er du klar? Guys, det var det. Ja. Tak for at se med så længe. Og skriv, jeg var her, hvis det er, at du har set helt indtil her. Og ja. Hej. Og